søndag eftermiddag. Vi får forskallingsbrædder, eller forskalling, til vores projekt her ved Sunflower Cake. Og det kunne jeg så lige så godt lige lave en update på, hvordan det foregår. Det kommer bare på en lastbil, som man kan se midt i billedet her. Og så er det også bare at tage fat og få det rykket af. Og så kan man samtidig også sætte det rundt langs kanten, hvor man skal bruge det. Så man lige forbereder på næste arbejdsskridt, netop at få sat det sammen og få det sat op, så det virker som det skal, som en stiv forskalling, klar til i morgen, så vi kan få noget beton i. Forskallingen her koster typisk 3 baht per plade per døgn. Så det er der til at have med at gøre. Ja, alle sokkelbindingerne, de er sat op. Både rundt om restaurantpladsen og også ind imellem, hvor det skal være de her støttepæle, man kan se her midt i billedet. Der er der sat forskalling op hele vejen, både rundt om og indeni. Så det er nu kommet der til den opgave at få sat forskallingsbrædderne fast op omkring sokken, få det støbt. Og så når vi har fået det støbt på forskallingen af igen, så skal vi have noget jord ind. Sådan at jordhøjden inde i restauranten, inde i gulvet, inde i restauranten, er lige så høj som selve bunden af restauranten, altså selve gulvet af restauranten. Det er jo også meningen, at i starten der ville vi have flydende gulv, hvor der var luft under. Men det er simpelthen for bøvlet og for dyrt i forhold til det her. Og vi laver en sokkel, og så fylder vi jord ind. Og så støber vi oven på den jord et gulv. Det er billigere og lige så god løsning faktisk. Godt med aktivitet. Det er lækkert at se. Vejret. Ja. Det kan du selv sætte ord på. Solen står jo lige der. Så kan du selv sætte ord på resten. Lars Larsen, han er i hvert fald ikke her. Han er langt væk herfra. Der er bare røvhimmel. Ikke en sky overhovedet. Ikke en regndråbe. Ikke en sky. Ikke så meget som en fugtplet. Enten det er vand. Der er i den vandhane. Inde i midt i billedet. Vi har fået sådan en lille pump sat op. Vi så jo naboen, som har forladt os. Han havde en vandboring, som ikke blev brugt til noget som helst. Og der satte vi en sugeslange ned i. Og vi har jo selv fået vores eget strøm ind her. Det kan vi lige tage en tjekke på. Vi fik jo vores eget strøm ind, efter vi var henne og spørge om strøm. Og købe en måler. Eller smide 4.000 baht i en måler. Men så fik vi den her sat op. Det er det, vi kalder byggestrøm. Byggestrøm, det bliver jo pillet ned igen, når vi får vores bygning op at køre. Så kommer de og bytter ud med noget vedvarende strøm. Nu er det ved at være tid til at samle forskallingsbrædder. Og der har vi lige et krog her. Og så har vi arbejde, en beskatningsarbejder, der sætter de der kroge i. Låser den fast. Så er det ellers bare. Så kan vi bare derhen af. Her kan man jo hurtigt få lavet nogle række sådan faktisk.
Karachau, fra den her jackpot. Fra? Karachau er fra den her jackpot. Nej, ผมเดี๋ยวบอกผมถ่ายสายวิดีโอ911บาทต่อวัน911ใช่อยู่แต่แผ่นละหรือว่าไม่ได้คำนวณแผ่นละแผ่นละนี่134แผ่นแผ่นละ 2.5 แผ่นละ 3.5.20 โอเคครับแต่ละ forskellige priser her kan jeg se der er nogle der koster 2,5 baht og nogle der koster 3,5 baht for at leje per dag. Og så fik jeg lige stået en regning i hånden i samtidig. Så skulle jeg sgu aldrig gået herovre. Det må han have senere lige gerne. Vi kommer rundt på den anden side her, det foregår jo også på samme måde. Bare du er med kramper. Kom godt. Som sagt, nu kan man snart begynde at se hele bunden af restauranten. Som jo selvfølgelig både er restaurantens siddeplads og køkken, opholdsrum og alt det, som skal være inde i restauranten, det er jo selvfølgelig en stor betonplade. I starten er det bare en stor betonplade, og så bliver det lobby rum bagefter, fordi det bliver lavet af jern. Hele skelettet bliver lavet af jern, 4-4 stolper. Svejs sammen. Så det bliver rigtig lækkert, når vi får det her. Den her bunden er færdig. Så har vi en total oversigt over, hvordan bunden af restauranten kommer til at se ud. Det var rimelig stærk inden. Her har vi bag ved restauranten. Der er der 2 meter til gang god plads. Og my tan, my bad tan. Ja, som sagt, her bag ved restauranten, det bliver... Vi kan lige hurtigt tage her. Og den stolpe her. Og ind her i den flade her, der bliver det køkken og opholdsrum, og så uden sidst og fra midten af restauranten og så ud af derudad, der bliver også siddepladser. Ellers så er det køkken og opholdsrum, og bagved her, der bliver der en gangstige, hvor man kan gå hen i den ende der, derovre, sidst i billedet derhen, der kommer der jo nogle hytter op og stå, man kan sidde og spise ind i, og her det bliver bare gangstige, så man kan gå bagved. Det bliver faktisk rigtig godt. Taget, det kommer jo til at have et udhæng ud over soppen her i det halve af det her, der er tilbage. Der er 2 meter fra væggen ind til soppen, og den ene meter fra soppen og ud, det bliver jo tag. Så det bliver kun 1 meter fra væg, og inden der faktisk er fri luft. Ellers er der tag overdækning over. Så. Sådan lidt nogle lavt på tegningen. Det er 20 gange 50 cm sokkel. Not. Du er nøgen. Tam ngai nok. Bok ngai. Jeg siger, det er let at samle de her My bab. B-A-B-bab. Bablæg. Nå, det her det er jo jern, så det er jo bablæg. Bablæg. Det er jern. Forskældning. Jamen som sagt, man kan jo se, det er allerede ved at forme sig et gulv. Et billede af, hvor gulvet kommer til at være. Jeg tror, hvis jeg går lidt længere bag her, så vil man faktisk sådan lidt på afstand se det sådan mere tydeligt. Hvis jeg nu går lidt her, så vil man kunne se de her rum dernede af. Det er jo nogle dejlige store rum, der er blevet lavet her. Og så her, som jeg sagde før, herude på det frie stykke her, der kommer der 3 eller 4 hytter med sivtag eller en eller anden form for thailandsk stil tag.
hvor man kan sidde, hvis man ikke gider at se indenfor her, hvor restauranten er, og kageudsalget er, så kan man trække sin mad med ud. Der kommer til at være en trappe ned hen i enden, og så sætte sig herude og se nyt. Der bliver selvfølgelig noget grønt, noget buske og noget græsplæne og sådan noget beton og noget sædepladser og sådan lidt hyggeligt. Sådan så det ikke er sådan noget rå her. Der kommer også noget stakit på væggen der. Det skal nok blive rigtig, rigtig godt, når det bliver færdigt, og det bliver en helhed. Nu er vi jo i fuld gang med at bygge, og det er jo i øjeblikket bare en byggeplads. Så jeg vil også kalde det her for en ganske almindelig bygge-update. Vi tager lige en tjekker på de her trækroner, for jeg har faktisk tænkt på i aften eller i morgenaften tage et par lamper med ud. Nu har jeg fået strøm. Det hænger over på træet derovre, og så sætte to lamper på her om aftenen og se, hvor langt og hvor meget vi skal, hvor mange lamper der skal se for at lyse sådan en træ toppekrone op. Jeg er helt sikker på, at de lamper, jeg har, de kan sagtens lyse sådan en træ toppekrone op, så den har en eller anden given farve, en orange eller en grøn eller en blå eller en rød. Det må vi lige tage i en anden update. Nu vil jeg bare sige tak, fordi du lige kiggede med her på updaten fra Sant Pau, hvor vi går og bygger restaurant og kageudsalg, og hvor vores onsdagssmør de kommer til at foregå, når vi kommer så vidt. Det bliver rigtig, rigtig hyggeligt at være her, tror jeg. Når man kigger over på den anden side, så har vi jo netop udsigten ud over de grønne marker, når det er grønt, eller så har vi bare udsigten ud over de her thailandske marker, rigsmarker, der nu er lige oppe i, at de jo lige blevet høstet næsten. Men smukt er det, og over i bag, over i venstre side, der har vi jo de her vandbøfler. De er jo selvfølgelig ude at gå nu, men de kommer hjem her. Og de kommer jo også vandrende forbi på et tidspunkt, så alt i alt er vi rigtig ude på landet her i Saren, i nordøstlige Thailand. Det er så skønt at være her. Derfor skal vi bare se, om vi kan følge lidt med på update, så får vi også en helt komplet historie om, hvordan man bygger forskellige ting. Blandt andet en restaurant, som jeg er ved at bygge her sammen med det her sjak, har jeg fået den lækre opgave at få lov til at være med, komme med nogle gode idéer og komme og få lov til at filme alle deres gøremål og deres kultur, alt det hele, uden nogen problemer. Men har I lyst, så må I gerne følge med, komme med kommentarer, spørgsmål. Alt er brugeligt. Bare vi opfører os ordentligt over for hinanden, og det synes jeg rent faktisk alle er gode til. Tak fordi I kiggede med på den her update søndag eftermiddag her i Ban Sam Prao, Udon Thani i nordøstlige Thailand. Vi ses på gensyn.